Hvad er adfærd? Det er et stort spørgsmål. Men generelt kan man sige, at adfærd er den måde, vi responderer eller reagerer på i en konkret situation. Og der er både bevidste handlinger og ubevidste handlinger. Adfærd påvirkes primært fra to sider. Den påvirkes indefra i form af tanker og følelser, og så påvirkes den udefra i forhold til vores omgivelser. Og adfærd er altid en konsekvens af en interaktion imellem et individ og sine omgivelser. Hvis jeg kommer ind i et rum, mit køkken for eksempel, så kan jeg få lyst til kaffe. Så går jeg hen til kaffemaskinen, så begynder jeg at lave kaffe. Når jeg så får det kaffe, så får jeg måske lyst til en lille kiks. Altså på den måde, så trigger alle de ting, vi har i rummet, nogle handlinger, nogle automatiske responser. Og når vi så arbejder med at vil iagttage, om vi har gode eller dårlige vaner, så er vi nødt til at prøve at zoome ud fra den situation og sige, når jeg nu kommer ind i den her situation, har jeg så nogle hensigtsmæssige handlinger, eller har jeg ikke? Spørgsmålet om vores adfærd kan stå i vejen for at føre til handling, det kan man svare på flere måder. Men man kan i hvert fald starte med at konstatere, om den adfærd, man har, om det overhovedet er nogle bevidste reaktioner, man har, eller det er nogle ubevidste reaktioner, man har. Nogle af os går også rundt med nogle hæmmende selvfortællinger op i hovedet, altså nogle ting, vi fortæller os selv, og siger, at jeg er ikke typen, der kan det her, eller jeg er ikke typen, der gør det her. Og der er det altså nogle selvfortællinger, der er hæmmende for faktisk at få handlingen. Men som regel siger jeg til folk, at de skal handle sig over deres hæmninger, altså i betydningen, hvis der er noget, de faktisk gerne vil, og en ting, som de mener, der understøtter den person, de gerne vil, så er det vigtigt at prøve at handle hen over det, fordi det at gå, det at skrive, det at slukke telefonen, det er i sig selv en del af løsningen, at man faktisk handler på sine intentioner. Igen, fordi det giver en oplevelse af agens i ens liv, altså at man har lidt kontrol over sit eget liv, og at man faktisk handler på de intentioner.